Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Dagens emne handler om Ramadan selvfølgelig. Det handler om en måned, som nærmer sig med hastige skridt. Det er en måned, som vi træder ind i om 1 til 2 dage. Det er en meget, meget speciel gæst, som kommer til at besøge os. En meget speciel gæst, som består af den her hellige måned, som er den 9. måned i den islamiske kalender. En gæst, der er særligt udvalgt af Allah subhanahu wa ta'ala. Af alle de måneder, der er i løbet af et år, så har han azza wa jal valgt lige præcis den her måned til at være den særlige tid, den særlige periode, hvor vi har mulighed for at opnå rigtig, rigtig mange ting. Og Allah subhanahu wa ta'ala har gjort den her tid meget kostbar. Han har givet den en masse baraka. Han har givet den her tid en masse muligheder og en masse åbne døre for os som muslimer. Ramadan er tid til al-Quran. Ramadan er tid til al-ibadat. Det er tid til tilbedelse. Al slags tilbedelse. Det er tid til salawat. Det er tid til bønner. Det er tid til nattebøn, tarawih, bønner i masjid, oftere end normalt. Paradisets døre, de er åbne i den her måned. Og dørene til Jahannam, dørene til helvede er lukket i den her måned. Djævlen er låst fast. Tid til fordybelse i vores tro. Ramadan er også tid, hvor vi skal føre regnskab. Vi skal føre regnskab med os selv, og føre regnskab i forhold til, hvad vi har gjort det forgangne år. Hvilke bedrifter vi har opnået. Hvad det er for nogle ting, vi har været gode til, og hvad det er for nogle ting, vi har været dårlige til. Det er en tid, hvor vi skal føre regnskab og lave status med vores forhold til Allah subhanahu wa ta'ala. Det er en tid, hvor vi skal forbedre vores forhold til vores forældre. En tid, hvor vi skal forbedre vores forhold til vores familie. En tid, hvor vi skal søge tilgivelse af Allah subhanahu wa ta'ala. I den tid, hvor Allah er allermest tilgivende og allermest åben over for vores søgen om tilgivelse. Og det er også en tid, hvor vi skal forøge og virkelig maksimere den dua, som vi laver til Allah subhanahu wa ta'ala. Det er vores værn. Det er det, vi har som våben. Det er det, vi har som skjold. Vi skal maksimere dua. Vi skal konstant lave dua. Vi skal udnytte hver eneste øjeblik til at søge tilgivelse og søge Allahs hjælp omkring de ting, vi ønsker, omkring de ting, vi har brug for. Er det ikke vores pligt som muslimer at tage imod den her gæst, tage imod den her hellige måned på en meget, meget speciel måde? At vi tager imod den med glæde og ro og afslapning. At vi ikke tager imod den med en eller anden følelse af, at det bliver hårdt. Eller med en følelse af, at vi kommer til at sulte. Med en følelse af, at vi kommer til at blive straffet. At det her, det kommer til at blive hårdt. Det her, det bliver virkelig en hård kamp. Ikke den følelse, men en følelse af, at vi er rolige, at vi er afslappet, og vi er glade, og vi er virkelig taknemmelige for, at Allah subhanahu wa ta'ala, han giver os den her mulighed. Den her fantastiske mulighed, som rigtig mange iblandt os i dag, måske har oplevet, at hvis familiemedlemmer ikke har haft mulighed for at komme til. En mulighed, som vi ikke ved, om vi får igen til næste år, til næste Ramadan. Det er en tid, hvor vi skal tænke over at reducere alt det, der kan skade vores forhold til Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er en tid, hvor vi skal forsøge at maksimere vores gode gerninger i den her hellige måned. Vi skal udnytte alle de minutter, der er til at lave dhikr som det mindste. Alle de minutter, der er til at lave dua, til at lave salat, når man har mulighed for det. Til at gøre de ting, der er gode og som behager Allah subhanahu wa ta'ala, når man har mulighed for det. Ramadan er skabt af Allah subhanahu wa ta'ala, så vi i den her meget specielle måned kan kæmpe for at få maksimal udbytte. Og at vi tager imod Ramadan som en lærermester. At vi tager imod Ramadan som en mester og en chance, vi måske ikke får igen. Ramadan er den 4. søjle blandt islams 5 søjler. Den har en meget, meget stor betydning, og den her betydning er tydeliggjort i Al-Quran og Sunnah af profeten sallallahu alaihi wasallam. Blandt andet i Al-Quran i surat Al-Baqarah, der siger Allah subhanahu wa ta'ala: Hør I, som er troende, faste er foreskrevet jer, som den var foreskrevet dem før jer, så I kan lære selvbeherskelse. Desuden siger Allah subhanahu wa ta'ala:
videre i Surat al-Baqarah: Ramadan er den måned, i hvilken Koran blev åbenbaret som en vejledning til menneskeheden og et klart kriterium til at skelne. Derfor skal den, der ser nymånen, faste måneden ud, men den, der er syg eller på rejse, må faste et tilsvarende antal dage senere. Gud ønsker jeg vel ikke ubehag, for at de må faste det fulde antal dage og prise Gud, der har vejledt jer, og være taknemmelige. Og det lærer os, at formålet med Ramadan, det er ikke, at vi skal blive straffet. Det er ikke, at vi skal sulte, eller at vi skal undertrykke os selv, eller straffe os selv. Formålet med fasten er sandelig taqwa, at vi vender tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala. At vi styrker og træner vores nafs. Det er det, der er formålet. Og at vi holder os langt væk fra ting, der fører til haram. Og Ramadan er ikke kun begrænset til, at vi ikke spiser og drikker. Men i løbet af dagen, men at vi også holder op med at lyve, at vi holder op med at bagtale, at vi holder op med at undertrykke folk, at vi holder op med at snyde, at vi holder op med at misunde folk, at vi holder op med at tænke, at den anden har en bedre situation end en selv, at vi ikke krænker andres rettigheder. Det er den side på måneden. Hvem ønsker ikke at få tilgivet sine synder af Allah subhanahu wa ta'ala? Hvem ønsker ikke at få en ny start? Vi ønsker alle sammen at få succes i den her dunya, at få succes i akhirah inshallah. Vi ønsker alle sammen at få slettet vores synder. Hvem af os ligger ikke at bære på en masse synder, som man ønsker at få slettet? Inklusive mig selv. Hvem ønsker ikke at få de her synder slettet? Her får vi en fantastisk mulighed serveret på et sølvfad af Allah subhanahu wa ta'ala. Og profeten sallallahu alaihi wasallam, han sagde også, at den der faster Ramadan, den der faster den her hellige måned, imanan wa ihtisaban, med tro, med et godt hjerte og et rent hjerte og en ren intention, og virkelig fordyber sig i den her måned, det er som at blive født igen af ens mor. Sikke en fantastisk mulighed. Allahu Akbar. Og wallahi, vores skaber har ikke gjort ting besværlige for os. At vi skal faste vi hører snart i medierne, at vi skal faste i 18 timer i den her sommerhed, der findes. Han har ikke gjort det besværligt for os. Han ved, hvad det er, vi kan klare, og hvad vi ikke kan klare. Azza wa Jal. Han har gjort tingene nemme for os, tværtimod. Allah ønsker kun, at vi træner vores nafs, og at vi vender tilbage til ham. Azza wa Jal. Må Allah gøre os klar til denne hellige måned, og må han acceptere vores tilbedelse, og må vi inshallah gå ud og forlade Ramadan i en tilstand, hvor vi er renset, og hvor vi har fået den fulde og det fulde optimale og det fulde potentiale af denne hellige måned. Jazakumullah khair.